This one's for the obsessed. A training machine built for cyclists by cyclists. The goal: blur the line between virtual and reality. And this is the result. Kicker Bike. A complete training system designed to recreate what you experience on your outdoor bike. You're fit. Your kit. Your set. Your rides. All built on everything we've learned since we launched our first revolutionary creation. Hej ude på streamen, og velkommen til. Jeg håber, I er klar til en torsdags tons. Jeg er klar, Dan. Er du klar? Jeg har også... skal lige se, om jeg kan tænde på ham her. Han er tændt. Han er også med. Så skal vi bare se, hvor længe vi kan hænge på de her gutter her. Altså, de hårde drenge, der er stillet op her. Jeg synes, jeg så hvidsten. Kan det ikke passe? Kan vi se her. Jeg regner med. Lidt for sæt. Der er det hvidsten, Coco, Sanne, Flemming, Jeppe, Bo, Morten, Mathias, Rømling. Det er uha. Niels har også skrevet op, men han har det lige gjort. Ja, han kører nok ikke igen. Ja, det tænker jeg da. Vi skal køre Greater London Flat. Næsten 65 km. Hey, vi har Frej med os. Ja, Frej er også med. Jeg tror fandme, han er i DBR-kit. Der er verden sgu da gået og lavere. Kom Strøbæk. Uh-huh. Ah. Tak for like, Per. Velkommen til. Forlærer. Også med til en ankomst. Tak for like, ven. Dan, du skal bare køre på kilometer 0 og så hjem. Ja, alle DBR'erne. Kom nu ind på Discord'en. Hvis det er fordi, I ikke er ude på streamen, så slukker vi bare ude på streamen. Tak, Thomas. Velkommen til. Anders også. Smidt like sammen med Lars. Tak for boys. Kommer nu til start. Og ja, ruten er forholdsvis flad. Men det kunne godt gøre den hård alligevel. Lidt an på, hvordan folk er i gear til at kunne køre den i dag. Normalt vil man jo ikke have mig og Frej med til målstregen, kan sige. Heller ikke Rømling. Det er en god sprint. Ja, jeg er fra, han kan træde i dit sted på tirsdag. Ja. Hey, folkens. Kan I høre mig? Det er Frej. Det kan vi. Hej, Frej. Sådan. Haha, vanvittigt. Altså, jeg har brugt en trykknap til telefon, så jeg skal holde telefonen i hånden, mens jeg kører og sådan noget. Men ja. Jeg skal ikke sidde med den hele vejen. Jeg skal også lige huske at komme med et par tweets undervejs, Frej. Jeg live-tweeter hele vejen. Fedt. Vi så har lige snakket om, du ikke kunne afløse Claus på tirsdag, hvad der hedder til, fordi vi mangler en, der kan sprinte bare en lille smule til Swift Racing League.
Lad os lige snakke om det. Lad os lige finde ud af, jeg ved ikke lige, hvor lang tid jeg holder i det her. Jeg har lige kørt løs, så jeg bare lige køre af, og konen kommer hjem, men jeg giver lige besked. Vi sender kontrakten her efter løbet. Ja, men det kan være, at jeg ikke gennemfører løbet. Det kan være, det er et tegn på, at I ikke gider at sende kontrakten. Ja, men det er jo været Swiss Racing League, det er noget andet end det her. Ja, det er det ikke. Hov, jeg må lige skifte gear her. S. Så er der afgang om 10 sekunder. Eller om tændt blæserne af. Tak, Andreas. Velkommen til. Velkommen til Jens Henrik. Vi har også et af de smukke frontkameraer, har vi med i dag. Så folk kan bare komme afsted. Vi kan nok smide kamera på dem, hvis det er muligt. Er du i form? Ikke så god form som sidste år. Jeg kører lidt mindre den her vinter. Det kan jeg godt mærke, at det er også, som det skal være. Men fra at køre 5 dage om ugen til at køre 3 dage om ugen, så mister man bare de 2 dage der. Ja. Det kan du jo nå endnu, altså at komme i form. Ja. Velkommen til 20 plus C allerede. Vi startede på Greatest London Flat, vi er stadig på lead-in. Skal vi ellers køre 5 omgang. Det bliver 64,1 eller andet kilometer. Og ja, det er et atypisk langt løb. Det er de her torsdagsløb typisk. Det er også en lidt anden dynamik. For det første er der ikke 400 til start. Vi har 60. Fint felt. Men det gør også, at jo flere airforce der bliver kørt, jo mere bliver det tyndt ud, og jo mere stikker folk. Det tider bliver det kørt lidt ligesom et rigtig juniorløb. Fuld hane, masser af indianerangreb. Højre og venstre. Lad os se. Hvad det bliver til. Åh, fuck mand, da vi har strømafbrydelse i dag, så min blazer den kører ikke. Den tænder jeg altså selv normalt. Jeg sætter mig bare op og tænder pulsmåler, så kører det. Må du ringe efter servicevognen? Jamen, hun er ikke hjemme. Nej, Lars, det går ikke opad. Det er jo ikke siddet. Jeg skulle lige have sådan en pind, jeg kunne nå knappen med. Man kan jo ikke tænde den med appen, kan man? Nej. Ikke hvis den ikke er tændt på knappen her. Kan du ringe efter konen? Nu er ikke hjemme. Ah, hun kommer hjemme på et tidspunkt. Så må du lave et kæmpe kick. Og så af på stikkevat. På en eller anden nedkørsel på den anden side der. Ja, det var lige det, jeg sagde overvejet. Jeg skulle lige have gjort det igennem tunnelen der. Altså, I skal bare vide, at jeg kører aldrig med sådan en vindblæser der. Så jeg skal ikke have noget gløb. Nej, det er sgu ikke det spørgsmål. Det er bare, jeg har bare lidt i panik. Altså, det er rimelig køligt herinde, men jeg brænder lige det der blæs der.
jeg havde en vinter, hvor jeg sad nærmest på siden af vores tørretumbler hele vinteren. Der var alt 35 grader, når jeg kæft, jeg kan godt forstå, at du kan køre særlig stærkt. Det er fandme ikke effektivt. Og så stillet op til VM i Katar bagefter. Sidste dumpen-race. VM i e-cykling i Dubai. Uden AC. Så er første bakke det her. Stefan Nielsen Martin, velkommen til. Kunne starte med appen. Ja. Du kan godt høre den nu, ikke, Klaus? Ja. Åh, det var lækkert. Har du udbrud? Ja. Tak for like, Ip, og velkommen ind på stream, mand. Flakke Bjarne, velkommen til. Hej Martin, velkommen til. Det er forskelligt, jeg tror, hvad folk kører vatpedaler. Jeg kører med Asiomo, eller hvad det hedder. Du? Jeg kører hans med. Ja, når de sidder på, så er det også Asioma du. Asioma, ja. Hvem er Frej? Hvad kører du af vatpedalen? Jeg har Garmin Vector. Vector fra Garmin? Så der er to Asioma og en Garmin. Det er vatpedal over hele linjen. Morten Valgren, han siger, go EDDK. Pas på, Ravn er stærkt tilbage. Fedt. Så bliver det bare hårdt. Energidepotet.dk. Det er værre. Det kan jeg se nogle DSA der. Men kø i sportsterapier her også. Så er der nyt udbrud. Så dejligt danske hold. Nyt udbrud. Der er ingen point på den her valg, det er ren linjeløb, ikke? Jo. Jeg har i hvert fald ikke læst om nogen point. Ah, det bliver nok ikke ved med at være sådan her. Ah, det er Martin Ravn, han skriver, det er 30 km end det længste, han har kørt i år. Det er sgu hårdt nok. Wow. Ja, Martin, de passer spot on. Plus minus meget få procent. I hvert fald med min kickerbike. Jeg tror også, det, hvis jeg gennemkører det der, så er det min længste valg. Jeg har lige kørt det der. Der er lige sådan en 25 km, som sluttede op af Volcano Cup, hvis det er et tysk løb. Og det er det der DZR, eller hvad?
Nej, det hedder et eller andet vandfabrik eller et eller andet. Nå. Så tempoet lige nu, det passer mig helt perfekt. Tak for lakket, Morten Valgren, Søren Kalmar, Torben og Per. Velkommen til boys. Vi nærmer os allerede 30 seere. Og vi har ikke engang hørt den omgang. Fandt fedt. Men der er selvfølgelig heller ikke andet at lave på en torsdag. Håndbold det er først i morgen. Så i dag skal I selvfølgelig se e-cykling. Nu skal vi have mikrofonen lidt tættere på, Frej. Ja, der går igen i udbrud. Dengang kører Hvidsten med. Han er selvfølgelig en af dem folk, de sidder og kigger på. Konstant. Grunden til, at der bliver kørt ned i det der 180-graders sving der. Det er fordi, det er faktisk det eneste sted i Swift, hvor din cykel bliver bremset. Nej, det er ikke alle, der ved det. Nej. Så hvis du giver den et ordentligt godt kick ud af den, så er der nogen, der pumper på bagkant. Det var bare en lille 30 sekunders interval, det her. Det gør jeg, Martin. I hvert fald planen har det indløst licensen. Right on, boys. Så er der sgu stjerner. Tak for dem. Tak for, at I støtter streamen. Sådan, Torben. Tak for de 50 stjerner. Jeg spørger, om det er fedt at køre Swift end Bekule. Det er... Meget. Ja, altså, det synes jeg. Men det er lidt ligesom, hvis der nogen er til moren, nogen er til datteren, og andre vil hellere have tanten. Jeg går med tanten. Swift kan noget, fordi der er mange, der kører det. Der er altid store race, mange at køre imod. Stærke at køre imod. Og jeg er primært racer. Og kæmpe communities med lækkert sammenhold. Alle kan køre med, Per, og det er live nu. Så. Og lige ryk med 820 watt. Hvidsten, Ure, Flemming er med. To mand mere afsted, ja. Ja. Får de ikke lov til at feltet? Feltet reagerer. Feltet sidder op. Yo, Patrick. Så er der nyt hook. Good to see you. Er det Frej, der kører nu? Så det er ud af baghjulet i hvert fald. Ja, det var Frømling.
Så har jeg holdt snart en mand deroppe. Har vi en mand deroppe nu? Ja, frømlingen har der på vej deroppe. Han fanger det nu. Jo. Nå, vi sidder op, og så skal vi se, om de kan få noget op at køre derop. Det er altså tre på at køre sportsterapi, så det er selvfølgelig op til dem. Det er jo nærmest dem alle sammen, er det? Ja. En enkelt DCR, Flemming. Nu er feltet med. Der er en ny angreb her i gruppen. Så er det lukket ned. Så er det lukket ned. Og det var helt uden at bruge en tændstik. Jeg står i den. Det er ikke. Det er der ikke rigtig nogen, der ved endnu. Stefan, men ind på SwiftHacks har han allerede ligget nogle af ruterne og kortet til Skotland. Skål. Takke Thomas, Jesper og Flemming. Det er så med. Vi sportser, vi er i angreb nu i dag. Bare skyd det hele af nu. Så holder det op på et tidspunkt. Ja, det tror jeg. Det er selvfølgelig god tv-tid. Ja, han trykker godt til nu. Ja. Så er de to mand. Niels er ikke helt oppe endnu. Der er sgu ikke andre, der kan hjælpe med at køre ind. Så der vil det bare være.
de brænder godt. Der er noget kul her, derop. Ja. 10, 11 sekunder. 11, 12 sekunder nu. Hold kæft, Sonny. Må der ikke mobbes? Jeg tager Blanke Morten. Og Thomas, velkommen til. Tak, Thomas. Velkommen til. Jeg kører i hvert fald ikke den næste torsdag morgen. Men ellers var det tanken. Jeg kører. Tirsdag og torsdag. Jamen, hvad var det nu? Var det 10 løbler, og så er det 8 uger? Det var bedst, at jeg tæller. Ja, nu er det en stil. Ja, hold øje med Ure. Han sidder og piver ude i chatten. Ja, så melder. Nice blob. Så kører de. Det var så første omgang. Hvis Christian han kigger med derude, så skal han fandme ikke komme og sige det her. Det er kedeligt.
Ja. Hvad er jeres puls? 144. 127. 158. 170, Claus. Hvad laver du? Det er super fedt. Det var din mat, jeg så så. Jamen, dem, der skriver i chatten, der kan jeg se deres vat og puls. Der er Flakke Morten og Mads, Lasse og Anders. Fedt, at I ser med, drenge. 19,2 km er kørt. Vi er ude på Andermann. Det er 5. Hov. Og Svend, du er ikke i front mere. Så hvor har han hentet de der stænger, han? Jamen, det er bare det. Det ser sig med nogen, jo. Der er en mere. Og hvis det ikke kunne, køre sportsterapi. Nu bliver den farlig. Nej, men de kommer ikke væk. Hvis Reiner kører med, så kører jeg også med. Gør han ikke? Eller Ronny hedder Strøv. Whatever. Og kører Dan faktisk hjemme. Ej, men det er ikke alvorligt. Skinangreb.
lige tage sig en ordentlig dinger der. Nå, kører han igen. Der bliver lige holdt sådan nogle halvanden minutters pause, og så bliver der knaldt til i 30 sekunder. Ja, man skal prøve at køre workout. God musik i dag. Mightily motivated Danes. Coco, er det ikke en af pacebottene? Jo. Coco Cadence. Hvad fuck sker der? Der er nogen med dig. Så er du ikke bare faret frem og tilbage. God aften til Mølle. Goddag, goddag. Hvem har vi der? Hva? Jeg siger, hvem kom ind der? Det er spændt. Hansen. Er det Kim? Jeg er bare med på en kigger på streamen. Jamen, du er til. Okay. Jeg har set, vi skal køre sammen på landvejen i år. Du møder det, Kim. Ja. Kør nok. Ja, jeg skifter klub. Ja, det er fedt. Det glemmer til. Men du kører jo B, eller hvad du kører? C? Nej, D. Jeg har sgu ikke fået pointet. Jeg er en gammel mand. Og du kører Master, eller? Ja, jeg kører Master C. Så skal du køre mod Hans, jo. Ja, det må jeg se. Kom nu, Hans. Hvordan kører Master C typisk i regel? Samme som os. Hvad er det? 70. Mellem 70 og 90. Okay. Mellem 70 og 90? Ja. Jeg vil. Lige omkring 80. 2 timer. Ja, 2 timer. Aha, okay. Ja, det passer super godt, så gider man ikke køre flere runder. Nej, vel? Er det hvide sten, der sidder alene derude og hænger? Ja, ja det er det. Det er helt til tørre. Jeg har også brug for at tørre, for han må fandme være svedig med alt det, han laver. Ja, han har 11 sekunder.
Er der gang ind igen? Ja, der gang vi op. Det var ikke Coco. Nej. Ej, han sad ved siden af mig her. Han sidder op ved Sten. Nogle af jer, der kender ham ved Sten, for han kører fandme godt. Ikke fra den hvide, virkelig verden, kun herfra. Han kommer stærk. Bare domineret under Exio. Han er bare hemmelig, når man... Han er bare hemmelig, når man stalker ham. Nå. Jo, Kim, du må også med på Discorden. Tak for liket, ven. Det er ikke de sidste stjerner, jeg havde at give af. Sådan. Har du ikke flere? Åh, så må jeg bare købe nogle nye. Ja, det er som god det. Fuck, man. Right on, boys. Så er der sgu stjerner. Oh, tak for, at I lækker stjerner. Tak for, at I støtter streamen. Tak. Tak for i aften. Godt rejse, drenge. Ja, tak. Ja. Tak, Kim. Hyggelig. Så det er bær hernede bag i og slutter jul. Ja. Der er nogen, der kender en god pop herover. Jeg er der så ude på streamen. Så vil jeg gerne have igen. Jeg tager til London i weekenden med fruen. Vi skal have det hygge derovre. Nice. Så jeg kan genkende det her. Er det Vidsten igen? Nej. Okay. Ja, det er Vidsten. Jamen for helvede. En ny nem. Ja. Nu forestiller jeg ham. Nim Hvidsten og Vang. Der er jo socialt, hvis der er nogen, der kommer med nogle London rejse tip ud i streamen. Ja. Det er nok. Jeg skal bare have nogle pints. Det bliver jo sgu da ikke hurtigt, ikke? Nej, men jeg skal jo lige holde fri en gang med dem. Hygge med konen. Ikke Claus? Ja, jo. Det er det. Ja, så får vi ikke lov at sidde her så tit. Du er gammel i game, kan jeg. Det er trade-off.
han snakker om. Nå, han er hurtig ude i badet. Nå. Skidt angreb. Jeg så lige, de kom bagfra. Christian siger, at I bare skal tage alle dem, I ser, de smager ens. Fedt nok. Nå, skal vi lige give den en på kassen her? Er rundt i kurven? Ja. Er der en eller anden, der kunne godt kunne lide en hvidsten, der kører igen? Ja. Det var det samme. Det fik jeg sgu ikke lov til, Møller. Jeg kører bare den her runde færdig, så... Tag en ordentlig dænger fra jer. Inden... Siger lige. Kom i karte. Ja, det vil jeg ikke lige nu. Hvidesten, han er med på den. Det er helt i orden, der. Kom ind på Discorden. Yo, Simon, long time no see, my friend.
Nej, det er stik Moberg. Det var fejl, var det ikke? Ja, det er mig. Hvad fanden? Ja, jeg ved ikke, hvad det ligner. Man kan altid tage på hjul. Ja. Jeg kan ikke tage føringen. Det kan man ikke for langt, men det er klart. Ikke for langt af en sprinter. Ej, du får snart stadig mand op. Vi kører 45, vi kører 41, klar. Det er 14 sekunder nu.
Fuck, jeg tabte dem. Hey, jeg har da de 14 sekunder endnu. Ja, jeg kan kraftigt ikke stave. Men... Ej, det er vist rent, hvor du fik det der. Måske tre mand mere op. Så latterligt, det der. Pelle laver bare 10 sekunder på. Ja, men vi kan køre meget hurtigere ud af tunnelen, men ikke. For helvede. Lortespil. Right on, boys. Så er der sgu stjerner. Tak for dem. Tak for, at I støtter streamen. Nikolaj, det der sker, det er, at Swift har sådan en mærkelig algoritme i forhold til draft. Prøv at se nu her. Folk de sværmer sådan mega meget udenom. Man kører bare igennem. Og det der sker, når de så kører nedad, så går der jo 200 meter før feltet mister fart. Og det gør, at de bare henter mega meget på os, der kun ligger 3 ude. En af de ting, måske kunne lære noget af GT. Eller en af mange. Så er der Sandra og Tom. Så vi kan komme op og se der. Ah, den kommer ikke væk. Vi arbejder på det, Søren, på en bedre Pack Dynamics 4.0. Jeg er slet ikke klar endnu. Vi er på det, der hedder Pack Dynamics 3.0. Eller 3.2, eller 3.3, eller hvad er det på? Prøv at se, jeg kan sidde her og køre 170 watt. Og jeg møger bare igennem hele feltet. Med 50 km i timen det. Det er træt, når man lige bruger et effort på at komme skridere. Og jeg falder bagud med over 200 watt, hvis den... Så mærkeligt. Hvad har du i NP indtil nu, Claus? Nej, det kan du ikke se godt. Jeg kan se det inde på 280. Okay.
Jamen, det passer nok hvert per kilo. Jeg har 2,64. Men du kører 3,0 watt per kilo? Nej, det er ikke været helt walk in the park, det her. Jamen, det er heller ikke. Det er ikke sweet phrasing lige nu. Nej, der har været på gode intervaller. Ja. 40 minutter tilbage. Ish. Det er jo et normalt løb tilbage nu. Ja. Lidt mere. Eller lidt mindre, men... Det har du ret i, Christian. Det er bedre nu, end det var. Men det er stadigvæk overdrevet urealistisk. Når jeg skal prøve realistiske cykelløb, så er det, jeg kan se. Dynamikken i hvert fald. Ikke op i den. Hvis den han får grønner det røde rygnummer der. Ja, både foran og bagpå den. Han skal klide sig selv ind i det. Han får simpelthen en rød cykel også. Hvad med? Det tror jeg også, Christian. Ja, 20 km hjem. Det er egentlig meget status quo. En rute, man ikke kommer afsted på. Der bliver mobbet i chatten. Må man ikke. Det er blokket.
Fordi Morten, han siger, det er ny rekord, I stadig er med i front. Jamen, folk kører jo ikke. Kan det være med i udbrud også? Ja. Har lige lidt respekt for det, ikke? Ja. Du kan faktisk sende 1000 stjerner bare for det. Nemlig. Recovery sprint. Ej, det griner. Det er min stænger. Det er jo mør. Kirsten. Sonny siger, det må være en gammel genudsendelse. Fuck ja. Det føles også som noget, vi har set før. Er det legit nok med recovery sprints? Nej, det skal jeg. Nu kører den igen. Så kører vi ud. Med Coco på dæk. Ikke længe inden, så er det hugget.
Jo, Jan. Stage. Velkommen til. Tak, Andreas. Velkommen til. 15,4 til mål. Nu sidder vi. Før mand. Ja, 43. Roman er kørt i udbrud. Nu kører han igen, Coco. Almost fully recovered. Det er ikke den her gang. Vi er på vej ind i præfinalen, hvor udbruddet kan køre. Masser af udbrud. Hvidsten er stået for 99,98 af dem. Det er formentlig, det kan godt være min, Christian. Det kan også være Hanses. Vi har begge to den samme kickerbike. Det er der knaget over et eller andet, der larmer. Ja, det er den der lyd, du ved, der spænder op. Jeg hører, du slipper. Min er ikke. Ja, med den her kadence, der plejer min ikke at sige så meget. Ja, hvis du slipper trøjet sammen. Woo! Ja, det er nok, hvis jeg går ned i tryk. Ja. Vi havde 8 sekunder. Fem. Jeg vil se, hvor stærkt det går, når vi kører ud af her, Claus. Ja, det er lærligt. 4. Okay. 3. Det er ikke det, Christian. Det gør den. Og Coco er sat. Ja, jeg røg sgu af. Så jeg bedre kan mærke mine ben. Og snak, jeg har 80 i benene nu. Er du med nu, Frank? Jeg sidder med stadigvæk. På et tidspunkt får jeg en sms fra min kone om, at barnet er faldet i søvn, og så skal jeg hoppe i cyklen. Ja. Ja. Jeg tror kun, jeg har en 6-7 kræfter tilbage. Og du kører til grænsen, som man siger.
Ja, det er bare i orden. Svend, hvornår kører vi? Hele tiden, vil jeg sige. Hej Peter, Madsen, velkommen ind på streamen. Fed musik. Vi kan forhåbentlig ikke høre mit musik der. Bare rolig, vi sammen til en Dion. Ja. Så ikke igen, jeg lukkede ned i hjørnet, Claus. Spiller mit musik her på streamen. Det er noget værre. Ingen andre koder, de vil kende til. Ah, okay. Det er godt, Christian. Jeg vil lige være for stresset. Ja, det er det der gratis sorte musik. Jeg håber ikke på dig. Nej, det er godt. Det var uret, der kører. Musik eller ingen musik? Jeg kan godt slukke for det. Men så kan I bare kun høre Swift. Det er måske bedre. Prøv lidt uden. Sådan så I kun kan høre os sang. Musik, tak. Så kommer der musik. Right on, boys. Så er der sgu stjerner. Tak for dem. Okay. Tak for, at du støtter streamen. Krampe. Stjerne kan også støtte mig. Jeg har støtte streamen. Det gør jeg ligesom Rasmus Dage gør. Mange gange i løbet af måneden smider en masse stjerner. Så kæmper jeg også lige med at holde kramperne tilbage her. Kig her mere, Klaps, det kan du. Jeg skulle lige være ude at køre, Niklas. Jeg har lidt mulighed for at følge fronten her, så behøver jeg ikke køre. Boys. Så er stjerner. Tak for dem. Tak for, at I støtter streamen. Jeg har været ude i udbrud. Smed jeg en hel æske tændstikker på. Det er jo altså ikke lige mig. Endnu. Det er hårdt nok for mig bare at sidde med her. Der er stjerner, når jeg vinder. Der er først stjerner, når jeg vinder. Right on, boys. Så er det sgu stjerner. Danen sidder med her og kører udbrudden. Både kører dem ind og kører udbrudden, og så sender stjerner. Tak for, min ven. Respekt. Der er stjerne, når du vinder. En stjerne. Det kører jeg i hvert fald for. Nu
Right on, boys. Så er det for stjerner. Tak for det. Tak for, at I støtter streamen. Jeg skal spørge for en skala fra 1 til 10, hvor stor en fan er. Tak for det. Det stiger jo flere stjerner, du sender. Morten vil til Mads' spur, der har sendt 200 stjerner. Tak for dem, Morten. Jeg er en stjerne. Tak, Nicolaj. km. Formentlig kører der ikke nogen før broen. Hej John, har du lige kørt du med her? Der er flere Jes og Jan, velkommen til. Hvidsten. Niels. Skal det et angreb? Ja, det er nu, man skal med. Det er angrebet. Right on, boys. Så er der sgu stjerner. Tak for dem. Tak for, at I støtter streamen. Og ikke alligevel. Kører du med næste gang, Hans? Nej, det kan jeg ikke, det der. Right on, boys. Så er der sgu stjerner. Tak for dem. Tak for, at I støtter streamen. Kører du også i B, John? Og ja, der bliver kørt. Cykelløb. Alle, der har sendt stjerner på stream, må selvfølgelig gerne slå mig i en sprint. Du er så gammel, Klaus.
Helvede. Du har nok ret i, Nikolaj. Det var ikke det rigtige angreb, jeg hørte på. Så vi håber, teltet her tager sig sammen. Og... kraftigt med lige at ramte det rigtige udbrud. Altså, der er tre omgang senere, klart. Hæftigt fører igennem det op, mand. Ej, vi har 16 skål 17 nu. Åh. Oh. Ah, hold med min mus af. Der. Bare ud af tønden, så er det lige op. Eller ud af tønden. Ved tønden op, ved tunnelen, så er det lige op på en stor mølle. Ellers så får vi dem ikke lukket. Bare blive der, Claus. Ej, det tog lige 6 sekunder. Det går også ondt. Det var det. Næste, mand.
Det er når der er sprint, det lukker det hul der, det er sikkert. Den tager I spurten. Ja, I når dem. Anders har fronten. Flemming Andersen vækker sig med. Kom så Tom! Kom så Tom! Tom rammer fronten nu! 200 til mål! Kom så Tom! Kæften møver, mand. Kom så Tom! Side og side med Beggers. Beggers tager fronten nu. Så Tom lige kig mere. Tom Thor. Tom Thor, Tom Thor! Beggers vinder. Og den er tæt mellem Flemming og Tom. Fedt det er at kalde den der med. Og vi får lukket den. Ja da. Team fucking effort boys. Det er fandme fedt. Ej, godt kød, folkens. Begge starten. Rømling Thor. Ej, den gjorde den der ude af tunnelen, mand. Fuck, en føring, mand. Og så sent i løbet. Harder, siger jeg bare. Ja. Se om vi kan se et afslutning der. Kan vi? Vi kan, ja. Afslutningen. Kommer faktisk lige tilbage, hvis man kigger ned i venstre hjørne der. Kommer når lige at lukke feltet. Da farten går ud, og så kører jeg igennem feltet. 400 watt. Stille roligt igennem feltet. Og der har været 6 sekunder. Ligner det. Faktisk 8. Så lever farten op i feltet. Så er afsted. Det finder jeg. Fælder sgu. Jeg tror, jeg piller. Min føring ud af tunnelen, der piller i hvert fald. Selv tak, der er en stærk kørt. Ja, lige præcis. Ja, det er rigtigt, Thorens Ved. Der er fucking smæk på. Der er også men der er stor forskel på, hvordan løbene bliver kørt i B. De her længere fusionsløb her, de køres lidt mere ligesom de gør på landvejen. Hvor de sådan kortere swiftløb, det er bare effort og så en sprint til sidst, ikke? Men, ja, der er meget mere smæk på A, ikke? Og A+. Ja, det var super fedt løb. Tak til Fusion for et fedt løb endnu en gang. Super hårdt, det giver altså også noget at køre 65 km med spade på. Fuld gashåndtag. Whoop! Vi nyder lige Tom at køre en motherfuckerspurt her til sidst. Og når at hugge en anden plads. Han melder i feltet, at vi skal lukke den. Vi kører en ordentlig dinger ud af tunnelen. Vi ser her, hvor man kommer tilbage. Lidt løb. Der. Der har vi sprinten. Lige når fandme Flemming, han kommer ind først. Ja, jeg kører også løb uden virkelig vand. Jeg kører licens.
eller har licens. Hvis du kører for e-cykelklub Danmark i D-klassen. Det er ikke noget voldsomt, men det er skide skægt. Jeg elsker at køre race. Ja da. Tak for nu. Ja, tak for løbet. Det var fedt. Det var fedt. Det var også fedt. KST, de var så venlige at gøre det lidt mere underholdende. Det skal vi have tak for. Det skal de sgu have. Hvidsten. Ja, han slutter lige foran dig. Hvornår skal han? Ja, vi ses. Og, vi ses. Frej, han er smuttet. Vi skal lige, jeg skriver lige til Overgaard, han skal skrive til Frej. Ja, han skal lige signes. Med Tom, for okay. Han er også B'er. Åh ja, det er også en mulighed. Ja, men jeg har skrevet lidt med Claus i dag. Vi skal have fundet en eller anden løsning, fordi vi skal holde den tredje plads. Det er vigtigt. Vi ses. Vi ses. Ja, Jeppe, puha. En hård omgang. Men det er fed løb, det skal de altså have. Altid fedt. Kører de her løb. Radar. Bølgeben. Jeg synes også, at mine de var trætte i starten, kender du det, når man sådan er i gang, og det går bare ondt og syre og alt muligt i gang. Så lidt for meget efter udbruddet der, så blev jeg sgu lige åbnet op. Jeg havde et enkelt udbrud, hvor jeg sådan, hvor kraftigt vi har den, det er den rigtige sådan komposition, og vi vil gerne føre alle tre og sådan noget, men det er lorte tunnel, der den lukker bare, bum, så har du taget 20 sekunder på ingen tid. Corona der på vej. Men nu skal jeg ikke gængse den, sorry. Jeg kan like Martin. Og det er cykling. Morten Platt, velkommen til. Jeg ruller lige efter alt for hårdt race. Det er faktisk fedt race. Super, super fedt race. Det kan jeg lige. Det kan jeg ikke for nok af. Nej, Hvidsten står for 400 angreb, både i højre og venstre side. Svedt lidt i dag. Så er det nok nu. Lad os håbe det. Nu får en eller anden lille lortevej. Med. Endnu en gang, selvom det er bare mig, så er det selvfølgelig gutterne.
Tak til kunderne, der sidder med på Discorden også. Det er lige det sidste. Jeg går ind og lægger mig til at dø. Tak for, at I så med, boys. Ciao. This one's for the obsessed. A training machine built for cyclists by cyclists. The goal. Blur the line between virtual and reality. And this is the result. Kicker Bike. A complete training system designed to recreate what you experience on your outdoor bike. You're fit. Your kit. Your set. Your rides. All built on everything we've learned since we launched our first revolutionary creation. Thank you.